Jeg stresser lidt nu, for jeg skal huske småpenge, jeg skal huske autografkort. Åh, autografkort. Det må jeg glemme. Linse havde lovet Ditte at tage med hen til Sverige, men Linse har glemt, at hun allerede havde lovet sig selv ud til en stor bilmesse i Bellacenteret. Og der er rigtig mange, 100.000 vis af fans, og det, jeg kan ikke svigte dem. Det kan ikke være bekendt. Så må Ditte sgu klare den, ikke? Sorry, Ditte. Ah, hun klarer den sgu nok. Men jeg vidste jo nu godt lige have været der for hende med det her. Jeg havde lovet det, og jeg plejer altid at overholde mine aftaler, især når det er sådan med veninder. Og på den anden side, så er det her... På den her messe, der skal jeg have min egen stand, hvor jeg skal sælge kalender og plakater og linsetøj og jamen, alt sammen mig, mig, mig. Men hvor at overskuddet det går til dyrene? Hej. Hej. Nå, det smutter. Hvad? Smutter. Det er rigtigt. Står du og flytter lidt? Nej. Så behøver vi da ikke at finde nogle fyr til dig. Tror du virkelig, jeg flytter lidt der? Det går jo rigtig godt på standen. Folk køber mere, end jeg havde regnet med. Er du i gang med at lave en plakat til mig, Linse? Hvad skal det være for en, Dennis? Skal vi have det, hvor du sidder ude i hølgen? Ja. Prøv at høre, Dennis, pus lige på den, mens du går. Jeg tror, jeg fik dig med til at puse på det. Du er så fræk, Dennis. Du er så amar, du er. Ja, ja, undskyld. Det må jeg lade være med at være. Nej, det må du egentlig ikke lade være med. Mens de der på operationsbordet, er Linse gået på mandejagt i Bellacenteret. Har jeg også pænt ham derovre? Jeg viser ham lidt. Men nu er det jo bilen, det drejer sig om. Jeg er ikke sagt. Jeg tager den første og den bedste. Du tager den første og den bedste. Nu gør jeg. Jeg gider ikke vente længere. Sarah? Ja? Må vi godt få fri lidt, og du går ud og kigge på fyre? Helt jo. Må vi gerne? Tak. Ja, vi skal finde en til mig. Okay. Oh, okay. Vi finder en til os selv først. Jo. Dig først. Vi finder en flot en til dig også. Ja. Ja, hun har jo set alle de flotte. Jeg ved, hvor de er. Kusten og jeg, vi tager sådan en runde. En mandekikkerunde. Fordi der er sådan noget lækkert at kigge på derude. Det er jo også en af grundene til, vi er der, ikke? Prøv at høre, vi er sådan to våde hundevalg, der er ude at lede. Ja, jeg kigger på biler, ikke? Ja, vi er ude at kigge på biler. Jeg kigger på biler. 3-5. Hej. Jeg synes, du har en rigtig flot bil. Tak. Det er også du er pæn. Tak. Nej, du skal ikke gå væk. Kig ikke bare på biler, vi skal bare drille. Hej. Han er klar, ham der. Du tager en tur. Jeg kunne godt finde på at tage en tur på. Jeg er så glad for, at jeg valgte at overholde min aftale i Bellacenteret, for det vælter jo ind med mennesker og unger, glade børn og forældre, der gerne vil købe en masse ting og støtte dyrene.